vil nok prøve at gå til at sidde her 10 minutter med den, når jeg ikke har lukket på. Så godt start den nye form. Så kører bare de der to markerne, som jeg sidder lige her og laver noget. Så må slet den anden, så jeg ikke bliver en dag her træt. Dag her træt, jeg bliver forvirret, og så starter jeg forkert op. Så nu er der noget komplikation af min computer i muligt. Er det godt køre? En hel dag uden at crash, men det er så ikke lige nu. Så den er ikke startet ordentligt op, fordi den åbner, ellers kommer alt muligt andet. Så jeg må så lige lægge mig. Så jeg gør det, fordi jeg kan godt lide Farming Simulator spil. Kun derfor jeg gør det, altså ikke det her. Hvis det var et spil, jeg ikke kunne lide. Jeg kan altså ikke gøre det her. Så et eller andet galt med den her. Så sletter den der. Farm Manager Medium. Creep, det var det kort jeg tænkte på, der hedder Erlengrad måske. Så man køber så kun lige køber den der store marker den anden. Det er ikke sikkert, der vil låne. Det kan være, at det hele mappet er... Hele mappet er crashet. Og mods, fordi min computer crasher på den her måde her. Så det kan være, at min... det selve mappet, der er crashet.
og ikke min save fil, så den, men den er lige slettet. Men så længe jeg kan bevæge min mus, som jeg kan nu, så er den ikke låst. Nej, vi går på 100 her. Så. Lad os lige save. Så må lige kigge på help, euro, kilometer. Nej. Gameplay, auto, 15 minutter, økonomi, trafik, op, sæson grow, op. Crops destructions, op. Resten on, fuel low. Også save. Så i ud. Og køber vi simpelthen så prøver vi en kultivator. Nu er jeg i rød. Det kan man så ikke. Så spiller man fejl. Yes. Back. Kører den samme farm. Lige savet her. Jeg kører også bare lige de der to marker, det er rigeligt kæmpe store. Så man, vi saver simpelthen. Og Q, tror jeg, eller E. Nå, så kører vi den samme farm hernede. Bare yes. Altså, der er et eller andet hernede. Det er det der. Vi købte den også. Det er det, jeg tænkte på at smide stenene. Så køber vi den maps.
den mark som far. Det er jo så manden står herop. Der er også en stor mark her. Så vi kan også lige købe den også. Og så den mark nede ved... Lad os lige gå ud og se. Så enten crasher der på kul. Lige save her. Og... I... Nå, lad os købe den her også. 150. Køb lige den der også. Så der er sådan en marker her. Og cool. Save. Så har vi farm. Så lad os køre ned og starte med at kultivere. Så vi kan lige gå en tur og lige finde ud af, hvordan markerne hænger sammen og så. Lad os lade kultivere. Vi kan starte med den anden mark, som vi gjorde, fordi jeg lige slettede den der farm. Så nu ved jeg, hvordan jeg kommer ind og ud og sådan. Så det er lidt hurtigere nu. Så det er fint nok kort. Det er markerne billige, og det er et stort kort også. Der er også farme på sig. Markerne er firkant på sig. Så de der A-rykker har nemt ved at lige bortset fra. Der er jo de der hegn desværre. Der er jo de der stendiger hegn, jeg kan ikke køre ind her. Nej, du kan ikke bare køre tværs over kortet. Altså det er ligesom sådan en stor labyrint, at man skal finde vejene igennem. Man kan ikke bare køre tværs igennem det hele. Så man er nødt til at gå en rundt. Man kan finde ud af, hvor man kommer rundt. Det er nemmere at gøre det uden en koronbeslag her. For jeg kan ikke se det, som det er. Så det er fint nok kort. Der er flere gårder så. Flere farme, som man kan spille som multi-user, flere som grupper. Ja, man kan spille online-server, hvor man er fælles. Man spiller på hver sin farm, eller man bliver tilknyttet en farm på eller noget. Sådan, det har jeg så ikke prøvet. Man kan så også spille, og der er sådan nogle online server, der kører 24 timer i døgnet også.
så er farming som helst, det har kæmpe, det er sådan kæmpe community. Og der er sådan kæmpe gamer community over hele verden, og det her. Der er også mange YouTube kanaler kun med det her, men det kommer jeg aldrig til. Så den starter bare der med nu her. Lad os lige save. Men det er det, når den crasher. Når den crasher, så kan den jo ødelægge min save feed. Så den kører frem og tilbage der.